I dag er vi taget ud af Fisk Put&Take, og i den her film, der skal vi snakke en masse om, hvordan og hvorledes man griber det her Put&Take-fiskeri med flue an. Vi skal snakke om fluer, vi skal snakke en lille smule om grad, vi skal snakke om, hvordan man praktisk sådan går rundt om sådan en sø her og finder nogle pladser, hvor der måske er større chance for at finde nogle fisk end andre steder. Hvordan og hvorledes, når man så har fundet de her fisk, hvordan man så skal kaste og præsentere sin flue, for at få en større del af de her fisk til rent faktisk også at bide på. Så det her er en film om at fange flere fisk i Put&Take. Så skal vi til at fiske, og i dag er vi taget til Fyld Mose for at fiske Put&Take. Vi skal fange nogle regnbueørreder ned i den her flotte sø. Og det første og det vigtigste, når man kommer ud til sådan en Put&Take, det er selvfølgelig at få stillet sin bil på parkeringspladsen. Men derudover så er det kommet ind og få købt sig et fiskekort. Og når man skal have købt sig et fiskekort, så er det utroligt vigtigt, at man selvfølgelig får betalt det, man skal betale, og får fundet ud af, hvor mange timer man fisker og sådan nogle ting der. Men også, at man lige grundigt læser reglerne. Fordi fra Put&Take-sø til Put&Take-sø kan der være meget stor forskel på, hvad for nogle regler der er. Om man må fiske med levende avn, om man må fiske med maddiker, eller om der er nogle arter af fisk, man for eksempel ikke må fiske. En del steder har de for eksempel græskarper, som ikke er tilladt at fiske. Så derfor er det vigtigt, at man sætter sig ind i de regler, der er som det sted, man skal fiske. Der er også nogle steder, hvor de ikke ønsker, at man sætter fiskene ud igen, hvis man fanger dem. Andre steder må man gerne sætte fisk ud og sådan nogle ting. Så få sat sig grundigt ind i reglerne. Så er man godt rustet til og klar parat til start til at komme ud og få fisket og få fanget en hel masse fisk. Nu skal jeg lige have betalt her, og det her sted kan jeg kun betale med MobilePay, så det må jeg jo lige gøre. Og så er vi klar til at komme afsted. I forhold til fluerne til det her Put&Take-fiskeri, så er der jo en hel masse forskelligt, og der er virkelig mange forskellige mønstre. Det man kan sige, som jeg sådan helt overordnet synes er centralt, det er, at man for det første har nogle forskellige størrelser. Så hvis man finder sig et mønster, som man synes er godt, og jeg har alle dage været meget glad for sådan noget skriggult og hvidt, så det jeg har gjort, det er sådan set, at så har jeg, i stedet for at have 10.000 forskellige mønstre, så har jeg nogle forskellige størrelser af det samme mønster faktisk. At det her mønster har jeg faktisk 4 forskellige størrelser af den. Og det gør jeg simpelthen fordi, at så kan jeg, for det første, så er det ikke så dyrt i materialer, fordi så har man, når man har købt til én ting, så er det bare nogle forskellige kroge. Men for det andet, så kan man også hurtigt blive forvirret, hvis hele ens boks er en stor pærevælling. Og forskellige størrelser er meget vigtigt. Det er sådan, at generelt så foretrækker en regnbueørred betydeligt mindre fødeemner end for eksempel sådan noget som en havørred eller en bækørred for den sags skyld. Så mindre fluer er tit betydeligt bedre end de allerstørste jern. Også selvom det er nogle relativt store fisk, man fisker efter. Så det her med forskellige størrelser fluer er vigtigt. Så er det også vigtigt, at man, når man tænker over de her fluer, også tænker lidt over, at man har noget, som er i sådan nogle meget intense og krasse farver. Det kunne jo for eksempel være de her, som er sådan rimelig power i farverne. Men at man så også har noget, som er i en hvad skal man sige, i en meget mere afdæmpet og meget mere sådan stille og rolige farver. Så for eksempel de der krasse nogen, eller også sådan noget som den her, sådan en lille sort en, som er noget mere neutral til for eksempel sådan en dag med høj sol og sådan nogle ting. Så fluer i forskellige størrelser. Gerne nogen, som er belastet, nogen, som ikke er så belastet, og måske nogle enkelte med tungsten og sådan nogle ting. Og så fluer i forskellige størrelser. Og så, man behøver ikke have 10.000 forskellige farver, men i hvert fald det her med at have nogen, som er måske i lidt mere krasse farver, og så nogen, som er mere afdæmpede farver, er rigtig godt. Og det er sådan set det vigtigste omkring fluerne her. Der er selvfølgelig mønstre, som jeg foretrækker, som jeg synes er rigtig godt. Og fluer ligesom dem, der ligger her, altså sådan nogle fluer, som har en marabu-hale, altså som i princippet minder lidt om woollybokker-agtige ting, er altså super gode fluer. Og så små, lidt mere neutrale nymfer er også rigtig godt. Så at man bygger sin boks op, varieret. Man bruger nogle forskellige mønstre. Har nogle sorte, har nogle hvide, har nogle gule, har nogle chartreuse, og så i nogle forskellige farver, og eventuelt også i forskellige belastninger. Så er man rigtig godt kørende. Pink er også en god farve. Det var lige omkring fluerne.
En lille gul en. Gul er en god farve. Gul er en rigtig, rigtig god farve. I forhold til gradet til det her put-and-take-fiskeri, så er der jo en hel masse forskellige grej, man kan gå ud og investere i, og den her grej, hvad skal man sige, det her fluegrej kan godt virke lidt som jungle. Det vi har valgt at gøre hos Nordic Anglers, det er simpelthen at sige, at vi har lavet nogle sæt, altså nogle færdige sæt, som er sat sammen af de rigtige ting. De ting, som vi tror på, og de bedste komponenter, man kan få i forhold til at få lavet et sæt, som virkelig, virkelig, virkelig virker. Det her er en TFO-stang. Så er der sat et liquid eller et TFO-hjul på, og så en flueline i en god kvalitet. Så er der et forfang med, og sådan et sæt her koster omkring 3500. Man kan sagtens få alt muligt, som er betydeligt billigere end det her. Men det, der meget ofte sker, hvis man går ud og køber et fluesæt, som er væsentligt billigere end det her sæt, det er, at så får man et sæt, som for det første måske ikke er sat ordentligt rigtigt sammen. For det andet så er fluelinen typisk ikke voldsomt god i de her sæt. Og det, der så sådan set sker, det er, at så får man aldrig kommet godt i gang med det her fiskeri, fordi ens grej ikke virker. Og når ens fluegrej ikke spiller og ikke fungerer, så bliver det alt andet lige meget, meget svært at nogensinde komme til at holde af det her fluefiskeri. Og det er derfor, vi simpelthen har sagt, vi har ikke sæt, som er billigere end det her. Fordi det her, det er det bedst mulige, man kan lave, som man også vil kunne være glad for om mange år. Altså om 4-5 år, hvis man skal på kysten og sådan nogle ting. Så er det her det rigtige sæt. Det er sat rigtigt sammen, og det virker, og det virker, og det virker. Også når man er blevet glad for det her fluefiskeri, og har lyst til at gå videre til noget kystfiskeri eller sådan nogle ting. I forhold til klassen, så er det jo sådan, at det her fluegrej, det kan man få fra klasse 0 i princippet, og så op til klasse 12 og sådan nogle forskellige ting. Det, som virker til noget put-and-take, og som man også ville kunne bruge sådan all-round til noget kyst, og måske nogle mindre åer og sådan nogle ting, vil være ligesom det sæt, jeg har her, og det sæt, jeg har fisket med hele dagen, og skal fiske med hele dagen. Det er en 9-fods klasse 6 stang, og på den har jeg en VF 6 line i flydende. Det fungerer, det virker, og så er man klar. Så vil man godt i gang med det her, så er det vigtigt, at man får brugt en lille smule penge på at få noget ordentligt grej, fordi så bliver man klar parat til start, og så får man meget mere ud af det. Udover selvfølgelig stang og hjul og line og sådan nogle ting der, så vil jeg anbefale meget, at man køber nogle polbriller. Det behøver måske ikke være nogen, der er helt lige så dyre som dem, jeg har her. Men et par polbriller sådan generelt er rigtig, rigtig vigtigt til at se fiskene. Nogle fluer selvfølgelig. Et forfang og så nogle tips. En lille tang til at tage krogen ud af munden på fisken med, og så et fangstnet, og så er man sådan set rigtig, rigtig godt kørende. Så er man klar til at kaste over det her fluefiskeri for alvor. Så gradet er sådan set ikke, der er ikke så meget hokus pokus i det. Ikke hvis man opsøger den rigtige vejledning og får den rigtige hjælp til at få sat sit grej rigtigt sammen. Gør man det, så får man også noget, som virker, og som man er glad for, og som man kan vokse med, og man kan lære det her med rigtigt fra bunden. Nu står jeg så sådan et sted her, hvor man lige kan sådan, have et godt view ud over og kigge, hvordan og hvorledes. Og så kan jeg se, nu kommer der en fisk trækkende herud. Så kaster jeg ud, og så ligesom jeg snakkede om før, det der med, at fluen skal ligge. Nu ligger fluen faktisk lige foran den. Og så lader den lige, kan jeg se fisken på vej hen mod, og så venter jeg lige til den er tæt på. Og så begynder jeg at strippe for ligesom at gøre den interesseret i fluen. Og den følger faktisk efter nu. Men der vendte den om. Og det sker tit det her med, at fisken faktisk sådan følger efter fluen, uden at tage den. En del gange, så tager de den selvfølgelig, ikke også? Og så er det med at holde øje med de fisk, som har reageret på fluen, hvis man kan sådan ligesom følge dem lidt rundt, hvis de svømmer rundt i overfladen, og så få kastet til dem igen. Men hvis ikke fluen ligger foran dem og svømmer væk fra dem, så får man aldrig nogensinde en reaktion. Det var ærgerligt, det kunne have været fedt at få på film ellers. Ja. Det der, det var præcis sådan, man skal gøre det. Jeg så nogle fisk, der svømmede rundt og cruisede rundt i sådan en cirkel herhen på indersiden her.
Så kastede jeg hen, så et par fisk, der var på vej imod mig. Kastede perfekt hen, så fluen lige landede 1 meter foran. Lod den lige synke, så strippede 2 gange. Så kunne jeg se, at den speedede op. Lod den lige synke en lille smule, så strippede 1 gang til. Bang! Så kom den og tog fluen. Fuldstændig perfekt, sådan som det skal være. Sådan en lille gul en. Perfekt. Hej og velkommen til Fyn Mose Put and Take. Herude har vi et rigtig dejligt og kæmpe stort naturområde, hvor vi virkelig kan have mange lystfiskere, fluefiskere, spindefiskere. Alle folk kan komme til med deres fisketype. Vi har rigtig dybt vand op til 14 meter. Vi har mulighed for, at man kan fiske på de lidt lavere områder inde ved kanten i vaders, hvor der er tilladt at gå i vaders og vadefisk. Så fluefiskeren kan nemt komme til. De steder, hvor der er lidt træer bagved, kan man mange steder gå ud i vandet og fiske. Så der er super optimale forhold til næsten alle former for fiskeri herude. Fyn Mose er jo den gamle grusgrav, som er gravet ud for mange år siden. Det har så givet den her smukke natur, hvor vi i dag står med flotte træer og dejlig skøn bevoksning, der er helt naturlig. Og det er også en af de ting, vi gerne vil bevare. Folk skal komme herud, selvom det er en put and take, og få den her helt naturlige oplevelse, som man får herude. Det er ikke bare et vandhul med 4 lige sider rundt om. Der er virkelig noget for enhver smag og en naturoplevelse i særklasse. Et par andre ting, som er vigtige, sådan et par gode små tips og tricks, det er selvfølgelig, når man har gået rundt og prøvet måske at finde sig det sted, hvor man synes, der er nogle fisk og sådan nogle ting der, og fået valgt sådan en plads ud, så selvfølgelig prøv at gøre noget forskelligt. Det er ikke alle dage, det er muligt at lave det her sidefishing, hvor man ser fiskene, hvor man kan kaste fluen til dem og sådan nogle ting. Og så er det fint at finde sig et eller andet sted, hvor man synes, man har set noget aktivitet, og hvor man tænker, der er nogle fisk. Og så prøv simpelthen bare helt klassisk, og der var faktisk en app der. Og fiske af. Men der er det vigtigt, at man varierer. Man prøver nogle forskellige fluemønstre, man prøver nogle forskellige farver, man prøver nogle forskellige størrelser, og så prøver man nogle forskellige indtagningshastigheder. Det er vigtigt hele tiden at variere sit fiskeri, indtil man finder noget, som virker. For har man først fundet for eksempel en flue, som fisker godt, og som en fisk har taget, så er der en meget stor chance for, at der er en anden fisk, som også vil tage den flue. Så simpelthen prøv at fiske så varieret som muligt. Hele tiden tænke ud af boksen og gøre noget nyt, indtil man finder ud af, hvad præcis det er, der skal til, og hvad der er tricket på lige præcis den dag, du er afsted.